En dag med mig som en upcoming creator. I dag skulle jeg med min klasse ud på en teknisk skole, som vi skulle besøge i dag. Her ser I mig, der bliver hacket og overvejer livet. Så fik jeg skulle lige lavet mig mit eget spil, selvom jeg havde taget det fra en anden. Men hey, det virkede. Så fik vi fri. Og jeg blev allerede i drillehumør. Så steg vi af bussen og havde lige 10 minutter hjem. Så kom jeg hjem, og så vil jeg lige sige, at vi er på 179 følgere lige nu. Hvis du kan lide, hvad du ser, så smid et follow. Så fik jeg mig lige nogle pandekager og så lidt søndermessen. Så skal isbjørnen lige ud og skide. Så satte jeg mig og redigerede lidt. Så var vi en tur på Kælkebakken og streamede selvfølgelig. Det her var en dag med mig. Tak for, at I så med.